Mit forsøg på at imponere. Det gik ikke særlig godt, lad os bare sige det sådan. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. Så er vi op, så er vi i gang. Godmorgen, velkommen til. Ja, nemlig. Ja, nu kan vi se det. Ja. Jeg vil lige vise jer noget angående lys. Hvad det er, jeg egentlig laver her i bussen. Se, så fik jeg sådan et lysdims herovre også. Det er nok nemmere at se, hvis man... Ja, den kan godt ses. Men det er alt, hvad den giver. Den giver ikke mere end det. Men det er nok til lige at give det der... Se, så er spørgsmålet, så skal jeg give jer den, der sidder nede på væggen først, eller skal jeg give dig den, der sidder oppe i håndtaget? Samtidig så skal vi have fundet os to kulører i dag. Det kan vi lige så godt lige gøre her. Blå og rød, den har vi brugt. Så tager vi den ene på grøn, og så tager vi den anden på gul. Det kunne også noget. De er også fede, de to. Ikke sikkert, at de passer sammen, men vi sætter dem op. Se, det er det, den gør. Ja, nemlig. Spændende, ikke? Og det der, det er det, den gør. Og tilsammen, så gør de det her. Da-da! Tilsammen, så gør de det der. Det er ikke sikkert, at den grønne den er så synlig for din pege, den vej der. Men det går nok. Se, det kan stadigvæk noget, fordi der er mørke og skygge og sådan noget. Men her er stadigvæk det lys nede bagved, ikke? Ji, kan stadigvæk noget. Det er, fordi jeg har fjernet en lille lampe herude. Så tænd en lille lampe, så er vi alt sammen tændt igen. Så slukker vi lige hovedlampen, ikke? Ja, det er sgu spændende, ikke? Så er det kun det bæres lys, der virker. Godmorgen, godmorgen og velkommen til en rigtig god ferie. Eller håber. Jeg håber, du har haft en god ferie. For det har jeg sådan set cirka højst sandsynligt måske. Men jeg startede lige med at tage den her fredag først, fordi så er der ligesom styr på det. Den er 47. Og en helvedes masse motion for at vise jer noget omkring lys. Hvad de forskellige lamper, de gør, jeg putter på her om morgenen. Fordi det ser fedt ud. Det ser sgu fedt ud, det gør det altså bare. Vi skal lige have den lidt længere ned. Ej, du skal holde op med det der brokken her. No brokken, please. Stop brokken, yes. Godmorgen og velkommen til. Jeg håber, I har haft en god ferie. Jeg håber, I har haft en par gode weekender. Jeg håber i det hele taget bare, I har haft det godt. Og så håber jeg, vi har haft nogle gode streams. Dem, der har været inde at se, og dem, der ikke har været inde at se, der håber jeg, I har haft det rigtig godt med ikke at være med på streamen. Og det er også okay, for det er jo to vidt forskellige medier, to vidt forskellige forumer, to vidt forskellige ting. Jeg synes, det er pisse hyggeligt. Jeg kan nemlig godt lide begge ting. Jeg synes, begge ting kan noget. Og det synes jeg bare. Og sådan er det bare. Og du kan ikke lave dem på det bare. Det ser ud til at regne i nat. Jeg har ikke hørt en ski, men jeg kan se, at der er vand ud over det hele på min bus. Og så har vi så er det fredag. Yeah! Det er korrekt, jeg skal i bageren. Jeg har allerede besluttet mig. Jeg har intet spiseligt derhjemme. Jeg har lige tømt begge yoghurter, og det er fordi, jeg blander dem sammen. Yoghurten. Og jeg har ikke mere mysli. Jeg har ikke noget toast, jeg har ikke noget brød, jeg har ingenting. Jeg har ingen aftensmad, jeg har... Vil jeg har ingenting. Det er faktisk lidt uhørt at have så lidt i sit hus, have så lidt i sit hjem. Det er sgu uhørt. Men igen, det går sgu noget. Så må vi ind og ud og købe ind i dag. Men vi starter lige med noget bagerbrød først, fordi det skal være så sundt. Nej, det skulle bare smage. Det smager fucking godt, det gør det bare. Nu er det ikke, fordi det koster kassen. Ikke i forhold til, hvad man har brugt på så meget andet. Er det 9 kroner for en grovbirkes? Jeg kan virkelig godt lide grovbirkes. Mand. Og så er der noget, der hedder marcipan. Pistache-marcipan, eller marcipan-pistache. Det er sådan en form for tærte-lignende tingest. Og så er der sådan noget sådan noget creme. Det minder sådan lidt om, du har taget en masse marcipan og puttet ned i en form for dej, og så puttet den ind i ovnen, så den smeltede, og så er det blevet sådan noget ramonse. Jeg tror, det hedder ramonse. Jeg kan ikke alle de kageudtryk der. Hvis der er noget, jeg vil med, så er det kagecreme, men jeg troede, det var ramonse. Ramonse er så ikke kage. Ej, det er lige meget. Fuck it. Pointen er bare, altså oven på det her, så putter de marcipan, der har kysset, eller været sammen med, eller et eller andet pistachefarvet, et eller andet. Så den helt grøn, den pølse, der ligger der ovenpå. Og hen over alt det her, ikke også, så smider de bare chokolade, et fucking tyk chokoladeslag. Det er bare sådan, jeg er vild med den kage. Det er faktisk lige før, jeg hellere vil have, men den koster så 25 kroner stykke. Så det
Ja, det er træls, men det smager bare godt. Og det er i stedet for en bas eller sådan et eller andet, fordi jeg synes godt nok, de efterhånden... De er sørgelige. De er ikke ligesom min barndom. Når du tog sådan en op fra sådan en... Du fik sådan en hvid bakke, ikke? Og derpå havde du din kage, og når du tog din kage, så midten af kagen, fordi det var en høj snegl, eller en molbosnegl, som vi kalder den i Aarhus. Når du tog den op, så sad midten gerne fast, fordi den var så snasket, at du bare... Altså, den faldt nærmest fra hinanden, så du skulle lige presse den ned igen, dreje den rundt, eller twiste den, klemme lidt sammen, og så tage den op. Og du holdt den bare aldrig sådan her. Du holdt den altid gerne sådan, og så kun én finger, der lige var til at støtte indenunder. Fordi den var så forpulet fedtet. Jeg blev helt våd om munden. Det er en snegl for mig. At der er så meget creme og snask i den, at den ikke hænger sammen. Og når du så tager en bid af den, så er der bare... Der er mere snask, end der er kagebrød. Altså... Det smager bare godt, det gør det altså. Sådan noget, det kan jeg virkelig godt lide. Men det er ligesom om, at efter de der restriktioner, eller hvad var det, det var for noget, der kom en masse gebyr på fedt og sådan noget, i håbet om, at det vil holde os tilbage, fordi at ting vil blive dyre, og det vil blive sværere at være bager og alt sådan noget. Og så har de jo skåret gevaldigt ned på det der snask. Jo. Så derfor, så kan jeg bare ikke så snaske længere, tror jeg. Det er mit udgangspunkt. Eller også, så er det bare ikke, en molbosnegl. Jeg synes, jeg har mødt molbosnegl og knashammerne tørre, som så ikke rigtig er en molbosnegl jo. Og hvad er en molbosnegl? Jamen, det er en høj snegl. Det er en snegl med brun glasur på. Den er bare cremet. Altså, det er ikke, fordi de putter kagecreme ned i midten eller noget som helst. Den er bare så... Altså, hvis jeg ikke tager fejl, så en snegl, ikke? Den er lavet af et let dej, ikke? Så du ruller en gang dej ud, og hen over det dej her, der smører du sukker, måske brun farin, også det, vi kalder brun sukker. Brun farin, og så en helvedes masse smør. Det smører du ud over den her område her, ikke? Og så ruller du det til den her forbistede snegl, og så skærer du den i skiver, og så lægger du dem på højkant. Og det er alt. Så glasur på toppen, når du er færdig med baden. Men den skal ikke være knæsammerne tør, den skal heller ikke være ikke bagt. Den har sådan lige et mellemsted, hvor den bare falder fra hinanden og bare... den er bare så lækker. Det var meget snak om bagning. Og mig, som slet ikke bager, og slet ikke har en skid forstand på det, men jeg har da set nogle tricks. Ikke? Jeg har da set nogle tips. Så, godmorgen, og velkommen til. Og jeg beklager meget, at jeg altid piller mig meget i mine huller, det ved jeg godt. Især når jeg kører, og jeg sidder og kigger på det i videoerne derhjemme. Når jeg sidder og klipper og redigerer, så bliver sådan helt flov. Men jeg må åbenbart have noget, der klør i mine ører. Jeg ved ikke, altså det er ikke fordi mine ører de klør, og de er røde eller noget som helst, men der er bare altid de forkerte tidspunkter. Det kan også godt være, at jeg bare føler mig i sindssygt godt selskab, og når man er i godt selskab, skal man ikke tænke over sine handlinger. Så I må åbenbart være min bedste ven, og nu slukker jeg for dig lige om lidt. Det er så ikke normalt, man gør det for sin kammerat, det vil jeg sige. Bare gå ind og trykker dem på næsen. Boop! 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 Hvorfor sover? Hvorfor... Jeg har brug for noget private time. Skal leve på WC's straf aben eller banditten, eller hvad man nu siger. Hvilket også er noget mærkeligt noget at gøre. Så skal vi ikke bare droppe det og så sige, jeg håber, du har haft en god ferie. Du har haft nogle knaldhamrende fede weekender. Og nu skal jeg til at på arbejde. Klokken er 6:55. Jeg er den, der er skreden. Og der kom min nabu. Så jeg vil bare sige godmorgen til jer, og vi ses. Jeg ser bare her i trafikken i Skørping og har afleveret mine skolebørn. Nu er jeg på vej over efter mine pensionister. Jeg var lige ved at nakke en cyklist i dag. Men det er fordi, når du drejer ind til Skørping skole, så har du en helvedes masse træer hen langs skolen. Og når du er i en bestemt vinkel, så ser du ikke rigtigt, hvad der gemmer sig omme bag ved de træer der. Så det er jo nærmest ligesom en fucking mur. Og ligesom jeg drejer ud for at dreje ind, får jeg øje på den her cyklist. Bang! Og han har i det mindste valgt at tage farver på, og lygte, og lys, og hvad der tilhører. Han har ønsket at være visuel, og det takker jeg ham mange gange for ellers havde jeg sgu nok slet ikke set ham. Så nok, jeg har nok ikke kørt ham ned, men han har nok sejlet ind i min side. Fordi tidsmæssigt så er det passet med, at han er klonk. Han er kommet ind i rumpen, eller ned før bagdækket. Der var jeg glad for, at jeg havde øjne på stilke, som jeg plejer. Og igen har reddet mig selv ud af en situation, der kunne have været langt værre og meget mere ubehagelig. Så det er jo trafikken. Jo mere synlig vi kan være over for hinanden, jo bedre. Ikke? Så derfor for eksempel, og dog, der er grænser for synlighed. Toglygten for eksempel. Fuck den toglygt, den skulle smadres. Men så har vi så noget som vest, cykellygt, blinkende lygter, reflekser. For vores vedkommende, så gælder det bare om at tage baglys på, eller lade være med at køre rundt, og så tror vi fandango. Jeg tror faktisk, hvis jeg ikke tager fejl, så kan du faktisk køre ind til mekanikeren, så kan han elektronisk stille din bil om til... Hvis du har sådan en, der kun tænder forlys og ikke baglys,
så tror jeg faktisk, du har sådan, du har en, så kan han gå ind til mekanikeren, han sætter stikket i, putter computeren på, og så vil jeg ved med, at han kan aktivere dit baglys i det, du tænder din bil. Det er højst sandsynligt bare en ting, der skal digitalt ændres på. Så det er en mulighed, men det kommer til at koste lidt, det vil det altid gøre. Og så er det så spørgsmålet, har man lyst til at blive set i mørke, eller har man ikke lyst til at blive set i mørke? Har man, er man trælschauffør, er man af en trælschauffør? Jeg ved det ikke. På de der folk, der hører til under pensionistkørsel, ikke også? Der har vi fået en gammel en tilbage, en gammel kending har vi fået tilbage. Hun er simpelthen det sødeste, frommeste, dejligste kvindevæsen, jeg nogensinde har mødt. Hun er, okay, det er så ikke helt rigtigt, men altså tæt på, ikke? Det er sådan lige for at indikere, hun er bare, hun er fandme sød, hun er flink. Og så er hun høflig som bare fanden. Jeg sværger, hun er høflig. Det er helt vildt høflig. Det er bare fedt. Hun er kommet tilbage. Så er der forsvundet to, men jeg tror, det var mangel også sidste uge. Jeg ved ikke lige, hvad der er galt med fruen, fordi hun plejer altså at være en stabil person. Hvorimod herren, han er ny, og han har gået og snakket om længe, at han ikke rigtig, det var ikke rigtig ham, og han har ikke rigtig lyst, og det var ikke rigtigt, og så havde han lidt lyst alligevel, og sådan noget der. Det var værre noget. Men bortset fra det, så går det sgu egentlig meget godt. Jeg er på vej over efter pensionister. Vi ses senere, når de sætter af. Endnu en har fået straffen af Møbrien. Det er så, hvad der er tilbage, ikke? Nærmest ingenting. Det er bare fag. Jeg har trykket ny tur her på to gange. Kører vi hjem af. Jeg har fået afløbet en pensionist, og en gammel kending var med. Det var færre mig hyggeligt, dog. Det var hyggeligt. Jeg synes, det var hyggeligt. Det var sgu meget hyggeligt, dog. Jeg synes sgu, det var hyggeligt, dog. Nå, jeg vil bare sige, at vi er ude at køre. Ting er, som de skal være. Pensionisterne er på plads. Og nu giver jeg den gas, og så kører jeg hjem af, og så får jeg redigere. For at snakke lidt med min buff. Det er ikke så meget tid, jeg har her om fredagen til at være derhjemme i. Og så går det ikke længe, før jeg skal hjem igen, eller afsted igen. Og så er der og noget nemlig. Men solen skinner helt vildt, og det skal jeg love for, de gamle pensionister, de er jo godt nok meget fascineret af, at solen skinner så meget, som solen skinner. Så det er jo dejligt. Ja, det er vist alt, hvad der var at sige. Så vi ses, når jeg skal ud og købe forhåbentlig pensionister igen. Det håber jeg virkelig på, fordi jeg gider fandme ikke noget med. Fratager mig jo tid til at redigere, og det duer kraftedeme ikke. Der skal man sgu lade være med at fratage Brian den slags tid. Jeg må sige, at fredagshumøret virker relativt højt. Jeg generer de gamle. Helt vildt. Vi ses senere. Altså lige pt, så skinner solen stadigvæk. Og humøret er stadigvæk højt. Ja, som sagt, så generer jeg mine kunder, eller mine pensionister her i morges. Der er nogen af dem, de forstår det, og nogen af dem forstår det tydeligvis ikke. Eller også så er hun bare så bitter, og slet ikke vil acceptere, at hun bliver generet. Eller drillet. Det gør det bare lidt sjovere. Ej, det gør det bare. Jeg er på vej over efter pensionister. Jamen, så kom da videre for helvede. Mongolabber. Giver det ikke det pace der, man? Kraft det, jeg kører her. Uanset hvad, så er jeg på vej over efter en pensionist, og de smilede ind i mig, og grinede mig, og havde det sjovt, og vi havde det godt, og det var morsomt, alt det der foregik i formiddag, eller i morges, eller hvad fanden man nu kalder det. Jeg ved ikke, hvad der kommer efter en pensionist, det har jeg ikke den fjerneste idé om, så det må vi ud og finde ud af. Men jeg kan love dig for, at min kage, den smagte godt, og jeg kan love dig for, at min rundstykke, det smagte godt. Rigtig godt. Det er en god rundstykke. Rigtig god rundstykke. Og sådan skal det bare gøres. Det kryds der, det skal ikke tage så helvedes lang tid, mand. Mongolaber. Smager de mongolaber. Smager dem! Der er et eller andet, jeg gerne vil sige, men jeg kan fandme ikke finde ud af, hvad det skal være. Tænker I nogensinde på gamle dage? Spørgsmålstegn! Og det var spørgsmålstegn til dig derude på den anden side, din bums, mand. Hør så efter, hvad jeg siger til dig, når jeg siger noget til dig, mand. Jeg spørger dig om noget. Det er dig, jeg spørger. Jeg spørger dig om noget. Hør du efter? Jeg er klar til at få spørgsmål en gang til, fordi jeg hader at gentage mig selv. Du får det ikke flere gange, mand. Spørgsmålet lyder så på. Tænker du nogensinde på gamle dage? Dengang med kærestebrev, dengang man gik i folkeskolen, dengang man havde det første kys, dengang man havde sin første kæreste, dengang alt sådan noget. Tænker du nogensinde på det? Måske ikke i hverdagen, og ikke sådan lige, men nogle gange så er der en ting, der sker ind i mit hoved, ved hvad det er, der sker. Men lige så kommer jeg til at tænke tilbage på dengang, da gud, ja, min første kærestebrev. Min første kys.
Alle sådan nogle ting. Ikke bare kærester og sådan noget. Åh ja, kan du huske dengang, da kammeraterne de startede med at slås i klassen? Ja, det var ikke så meget mig, fordi at, jeg var mere til PC og computerunderholdning og tegne og sådan noget. Det var sgu ikke så meget mig, det der med at spille med mullerne over for pigerne for at se, hvem der havde flest muskler og kunne hoppe og smage hinanden hårdest og sådan noget. Jeg havde en klasse. Jeg tror der var 8-10 drenge og 2 piger, der bare elskede at slås med hinanden. Altså, det var nærmest bare deres ting. Det var bare at slås. Helt åndssvagt. Helt åndssvagt. Bare slås. Ikke af nogen årsag. Bare slås. Okay. Så de stod over i pudhjørnet hver frikvarter, eller også så rendte de rundt ind i glasene og løftede med nogle borde og pumpede noget en stol og sådan. Jeg tror, det var 7. klasse eller sådan noget. Det var lige inden jeg forlod Montbørpskolen og begyndte op i Viby. Der var helt andre ting op i Viby. Altså, der var det bare de smarte piger i klassen. Oh my god, man. Man kunne hurtigt spotte, hvem de var, også selvom du ikke var vant til klassen. Så man bare se, Anne, Lea og Christina, det var pigerne i klassen. Der var ikke noget at rafle om. Det var bare, sådan var det. Og de gik altid sammen, og de lavede de ballade? Nej, egentlig ikke. Men de vidste godt, hvad de ville, og drengene var vilde med dem. Hold nu kæft, mand. Jeg forsøg. Mit forsøg på at imponere. Det gik ikke særlig godt, lad os bare sige det sådan. Men det var Anne. Jeg ville så gerne have Annes opmærksomhed, fordi jeg synes, hun var mega. Altså, oh my god, what a hottie. Hot nom nom. Sådan er det bare. Og så tænkte jeg bare, hende skal jeg sgu imponere. Det bliver jeg sgu nødt til. Så hvordan gør man lige det? Man står ude på gangen. Har man fundet en eller anden snor? En eller anden syg årsag, så var der et snor. Det var ikke så langt, men det var langt nok. Så jeg lige kunne få den rundt om halsen. Og så stod sådan her i begge ender, og så bare hive i den. Indtil mine øjne de sådan blev helt røde og blodsprængte. Mit hoved var blevet rød og... Hvad så, Anne? Hvad så? Anne? Hvad så? Brian? Oh my god. Du er bare for mærkelig! Og så gik hun... Jeg aner ikke. Det er lidt ligesom de der drenge der forsøger at imponere piger ved at slå dem og sådan noget. Det er satan, hvad sådan? Så får de bare et slag. Piger, de har slet ikke lyst til at blive slået på. Så sparker de igen. Så drengene, de bliver endnu vildere. Hun vil kæmpe, ja, så skal hun satan ned med smadret. Og det er slet ikke det, hun vil. Sådan noget synes jeg bare, det er hynemorsomt. Men det havde jeg så aldrig gjort. Jeg havde gjort det der med snoren der over for Anna. Jeg synes, det var mega. Altså den dag i dag. Det var sådan bagefter, der var godt sige, fuck, det var egentlig ikke så smart. Nej, hvor pinligt. Nej, hvor er det bare pinligt. Hvad fanden har du gang i, Brian? Og Anna, hun var sådan lidt, oh my god. Oh my god. Dengang var der ikke alle de her kameraer, telefoner, videoer og alt det pisse her. Det var der slet ikke dengang. Der var ikke YouTube og sådan noget, så i frikvarteren, så spenderede du dem som regel sammen med nogle mennesker, der var sådan lidt mere inde i gruppen end en anden. Og Anne, jeg forsøgte at imponere hende, og det gik ikke særlig godt. Og min tøjstil, tænkte min mor, fra at være sådan noget skovmandsskjorter og print på t-shirt og huller i bukserne, huller på knæene. Gerne sådan lidt løse cover jeans bukser. Så skete der det, at min mor ville jo fandme forandre sin søn. Så jeg fik pæne sko, brun skin og kopperbukser, der sad lidt strammere. Og så en livrem, og så fik jeg en orange sennepfarvet skjorteagtig noget. Og den skulle gerne ned i bukserne. Så var min mor glad. Så gik jeg op i klassen der første dag, kiggede mig lidt omkring, kiggede på de folk der kiggede på mig, og så trak jeg den der t-shirt eller den der skjorte op af bukserne, smøgte ærmerne op, og så kunne jeg ikke rigtig gøre mere ved det. Men der var jeg eddermame godt nok flov, mand. Er du sindssygt, jeg var flov. Jeg fik aldrig nogensinde imponeret de piger i klassen. Aldrig. Men jeg har heller aldrig rigtig været en scoretrol. Jeg har aldrig været sådan en, der har haft piger med hjem hver eneste gang, jeg har været i byen, eller til fester, eller noget som helst overhovedet. Intet af den slags. Altså det har været en gang imellem, hvor der skete noget i byen, hvor jeg scorede. Mine kammerater, min navnebror, de havde som regel, altså min kammerat, det var et tidspunkt. Min navnebror var et andet tidspunkt. Min navnebror, han kunne score. Ja, det var sindssygt, han kunne score. Jeg ved ikke, hvad han gjorde, jeg ved ikke, hvad han sagde. Jeg lagde aldrig rigtig mærke til det. Jeg lagde bare mærke til, at han igen var sammen med en pige, og på et tidspunkt så forsøgte han faktisk at score en pige lige for øjnene af mig. Lige for øjnene af mig. Eller faktisk så havde jeg stået og snakket med hende, og så forsøgte han at score hende. Det var sådan, det var.
Det var sådan mere præcis sådan, det var. Efter jeg galt på om den dag, og hun var faktisk pisse sød, og hun var uden for min league, og hun var uden for min normale klasse, og mit normale søgepunkt. Hun var en pige, jeg normalt aldrig ville have nærmet mig. Men hun viste interesse den her vej. Og hun var overhovedet ikke interesseret i min navnebror. Hun afviste ham, men det fattede han bare ikke. Så mødte jeg hende senere på aftenen. Og så kom jeg til at lave en dum fejl eller et eller andet, hvor jeg kom til at sige noget forkert på det rigtig forkerte tidspunkt. Så smuttede hun også. Eller også så var der noget med hendes veninde. Og det var sådan noget med, at du fik et stykke papir med hendes telefonnummer. Og så var det en lort, hvis du havde spildt et glas ud over det, eller et eller andet, hvis der var sket noget med det telefonnummer. Fordi du kunne aldrig gøre det godt igen. Du kunne aldrig nogensinde slå hende op på Snapchat eller Facebook eller noget som helst. Du vidste ingenting om hende. Du havde ikke noget som helst at gå efter. Først havde jeg mistet telefonnummeret, så var du bare lost. Hæft, mand. Men efter min navnebror, han forsøgte at score hende, der var i dag nemt galt på ham. Hvad fanden er der galt? Jamen, du forsøgte sgu da at score den pige. Du ved da, hvor lidt fisse jeg får med hjem. Åh, hold op med det pylder, så drik noget mere i stedet for. Kæft, din nar. Helvede, mand. Og han kan sikkert ikke huske, at han er pisse stiv, og han har stort set hver gang haft en ny pige med hjem. Eller også har han haft den samme pige med hjem. Eller en genganger. Alt efter, hvor godt det gik og sådan noget der. Så var der en kvinde på, jeg tror hun var 40, og vi var 35, 32. Og så i byen, så scorer min navnebror sig ind her, og det går skide godt. Han ligger op til hende, og det går faktisk rigtig godt. Lige indtil han kommer med hende hjem, og ved til at... Der er han bare... Hans diller gider ikke se, jeg mødte hende nemlig efterfølgende i byen, og fik en opdatering på. Nå, hvordan gik det så med min navnebror? Var det et godt skrald? Og hvad så? Og sådan, fordi vi havde snakket lidt frem og tilbage samme aften, og så på et eller andet plan, så blev det mere vennebasis mellem mig og hende. Hver gang vi så var det, hej med dig, og hvad så? Og opdatering, og hvordan går det? Og sådan, slutter for en sladder, og så var det videre. Og der måtte hun jo, der blandt en af dem, der opdaterede hun mig på, at han havde det ikke super godt. Og dilleren gad ikke rigtig at samarbejde. Og han var faktisk så fuld, at han ikke rigtig kunne noget, og han endte med at brække sig i min seng. Og så skred han bare. Nå, så sagde jeg til hende, du valgte vist forkert, tror jeg. Ja, det tror jeg sgu også, jeg gjorde den aften. Og så var det det. Men det var en af de få gange, hvor jeg har haft mulighed for at røre ved plastikpatter. Det har jeg aldrig nogensinde haft muligheden for. Og det lyder underligt, og det lyder åndssvagt, det lyder mærkeligt, men det er rigtigt. Hun havde sådan et par fastsiddende plastikballoner, og jeg sværger. Jeg har altid gerne vil røre ved nogen, og når de sendte her sådan stået til en fest offentligt, så bare sagde jeg, bare tag. Fordi det har nemlig også prøvet. Jeg husede en fest på et tidspunkt, hvor der var en kvinde, der havde sådan nogle rigtig store bryster, men hendes bryster var en blanding af silikone og rigtige bryster. Så det var ikke bare sådan et par ballonger, der bare sad, og så uanset hvor meget hun hoppede, så sad de bare fast. Så det var faktisk lidt vildt et eller andet sted. Men der sagde jeg nej til at røre ved hendes bryster. Men der var min navnebror der. Hvad sagde jeg? Var der nogen, der sagde bryster? Og han var inde i et andet lokale. Hvis der var noget, jeg kunne høre, så var det den slags, så hold nu kæft. Men jeg har altid sagt nej til hvis de har tilbudt, og jamen så bare grib. Altså jeg vil gerne mærke dem, men sgu ikke på den måde. Altså, det var sådan en lille anekdote fra mine gamle dage. Det er virkelig liv. Det er virkelig byliv. Hold kæft, hvor har jeg bare drukket meget alkohol. Hold kæft, hvor har jeg bare været fuld mange gange. Og hvor har jeg bare haft det skide sjovt i halvanden år med en særlig gruppe mennesker. Det er helt åndssvagt. Mig og så min navnebror, og så en, der hed Jesper, og en eller anden mere. Hvis der var en, der gik kold, så tegnede vi ham i ansigtet, eller også så stod vi og tog billeder og video af, at han havde alle tissemændene i ansigtet. Godt offentlige medier ikke var til dengang, for så havde vi med postet lort ind i vores brænder. Det er helt 100. Hold kæft, man, hvor kunne vi have fået... Hvor kunne vi have lavet meget lort, mand, på meget kort tid?
Oh my god. Der er også video af, at min navnebror, jeg stod ved at bukke ud efter et eller andet, og så kom han bare over springende bagfra, og min veninde, hun kørte med kameraet og sad og filmen, og alligevel så står han bare og laver bollebevægelser på mig bagfra, altså tager mig i doggy style med tøj på, ikke? Så står jeg bare der og tænker, nej, det føles egentlig rart nok. Så står jeg bare, åh ja. Kæft, vi var mærkelige, vi var beruset, men hold kæft, hvor havde vi det sjovt. Altså en gang imellem, så må man gerne tilstå, at man savner nogle tider, man savner sine unge dage. Man savner noget, der var engang, men det kan aldrig blive det samme, fordi at der er måske sårede følelser involveret. Der er måske nogen, der føler sig truffet. Der er måske nogen, der følte et eller andet af en eller anden art. Og var ikke tilfreds med resultatet eller udkommet af det. Jeg stak jo af fra dem. Eller gruppen begyndte så småt at gå i opløsning efter de her halvanden år. Nogen begyndte at få kærester og sådan noget. Og så inden vi har set os om, så var der gået opløsning i det. Og så var jeg på vej til Aalborg, fordi jeg havde fundet en partner deroppe via nettet. Så der var jo egentlig sociale medier, men ikke noget, vi kendte til. Facebook var der opstået på det tidspunkt. YouTube var nok højst sandsynlig også, men det var ikke kendt i Danmark for at være vlogging og video præget og den slags. Jeg sidder bare lige og tænker, fordi hvad fanden var det, der var, jeg har nemlig nogle billeder. Det kan også være nogle billeder, jeg har lagt ind efterfølgende. Og jeg ved også, vi havde nettet. Jeg ved også, jeg sad og spillede sammen med nogen på et tidspunkt på computeren, da jeg boede i den lejlighed. Der spillede vi over nettet, så det er jo ikke... Det er ikke helt umuligt, men jeg ved bare, at på et eller andet tidspunkt, så er der ikke været internet, men det var der altså ikke dengang, da jeg var så fuld. Vi havde måske, ja, vi havde også mobiltelefoner. Ej, men jeg kan ikke, ja, en gang imellem, så er der visse ting, det blører bare ud. Noget, man ikke husker. Det er bare træls, fordi jeg sidder og siger, at der var ikke internet dengang, men det var der jo sådan set. Vi kunne jo godt have postet de billeder, men jeg tror bare ikke, jeg havde fået lavet en profil. Min søster endte med at lave en profil for mig. Ej, Brian, du skal altså ind på Facebook. Det bliver altså nødt til. Det er den sidste nye. Det er det, de unge vil have. Okay, så må jeg ind på Facebook. Så oprettede hun en profil til mig, og så var jeg på Facebook. Nå. Så vidste jeg ikke lige, hvad jeg ellers skulle stille op med det. Det fandt jeg jo først ud af mange år senere, at det faktisk... Hvad det egentlig kunne, hvad det egentlig kan, og hvad man egentlig bruger det til. Og i dag, der synes jeg egentlig bare, det er støj, og det er larm, og det er reklamer, og det er ikke ret meget... Du ser af dine venner og din venneliste og de opslag, de laver. Og det synes jeg sgu er lidt frustrerende og lidt trist og lidt kedeligt. Hold da kæft, mand, så har vi snakket sammen i hvad? 20 minutter? Hold nu kæft, mand. Så skal jeg hjem og se, om jeg kan klippe det fra hinanden. Det bliver spændende. Så sidder man jo her sammen med de der kære pensionister, ikke også? Og så ser man og snakker om ungdom og barndom og alt muligt. Hvad man tjente og hvad man ikke tjente og hvor meget man tjente og... Det der med at grave ned i historie, og det der med at grave ned i folks liv og sådan noget, synes jeg faktisk er skidespændende, for at sige det som det er. Jeg havde en klasselærer tilbage nede på Mortenbørup skolen, der hed Agnete. Jeg elskede kristendom. Kristendomstimen, hvordan jeg elskede allermest. For hun var sindssygt god til at fortælle historier, og hun var sindssygt god til at få mig med. Og jeg ved, der skulle ikke ret meget til, for at jeg sad og lavede alt muligt andet end det, jeg skulle. Det var sgu fedt nok et eller andet sted at have en lærerinde, der kunne det. Og i dag, tja, hvad siger man så? Ikke så meget. Kunne jeg jo faktisk godt. Tror jeg sgu lige at gøre. Jeg har forsøgt at trykke en 3 gange på den der giv mig en ny besked ting. Og det gider han sgu bare, ikke? Og så sidder jeg lidt og tænker, hvis jeg alligevel, den cirka når jeg skal køre til hjemmezonen. Og hvis jeg kører til hjemmezonen helt herudefra, så kan jeg jo få en tur dernede, men jeg kan også ikke få en tur. Og så har jeg tænkt til mig selv, skulle jeg så ikke lige tage og ræse til Hobro, og så få bussen vasket, for den ser godt nok møgbeskidt udenpå. Og så er den heller ikke særlig ren indeni, så jeg burde måske gøre noget ved. Og det er en fejl i min opdragelse, det ved jeg godt. Men det er sådan, det er lige nu. Så har jeg tænkt til mig selv, skal jeg ikke lige køre ned for den vask, tror du? Det kunne da være en mega god idé. Mega god idé. Tak skal du have, Brian. Det synes jeg nemlig også. Og så har jeg sad og konstateret tiden, om det passer med, at jeg kunne nå det. Kan det lade sig gøre tidsmæssigt? Der er halvanden time, til jeg skal være oppe på storeskolen og hente børn. Så det tænker jeg godt, det kan lade sig gøre. Det tager 7 minutter om at vaske bussen. Det tager måske 20 minutter at køre til Hobro. Og det tager 20 minutter om at køre... Altså, det tager måske en halv time om at køre til Skørping. Så har jeg da stadigvæk 50 minutter at rykke i. 40 minutter at rykke i. 40 minutter at rykke i, ja. Så det tror jeg godt kan lade sig gøre. Jeg har kørt med pensionister, det var pisse hyggeligt, og det var smadret godt, og det var dejligt at høre nogle af deres livshistorier, og nogle af de ting. Altså, en af dem,
Hun tjente en femmer om måneden. En femmer om måneden. Så sidder jeg bare og tænker, hold nu ned, mand. Jeg selv synes, jeg tjente ikke særlig mange penge, da jeg arbejdede for blomsterbutikken, for det var mit første arbejde. Der tjente jeg 100 kroner om ugen, 400 kroner om måneden. Og det synes jeg egentlig var fornuftigt, indtil jeg fandt ud af, at nogle af mine klassekammerater, de tjente lige pludselig 1200-1400 kroner om måneden ved at gå med aviser. Hold kæft, jeg følte mig snydt, mand. Er du sindssygt, jeg følte mig snydt. Som helt åndssvagt snydt. Så jeg begyndte at gå med aviser for at tjene noget mere. Men 1200-1400 fra 400 kroner om måneden. Hvor man så tænker, okay, hun er godt nok nogen af 80-90 år. Hende dame, der sagde det, at hun tjente 5 kroner om 5 kroner om måneden. Det er altså ikke mange penge, der er, ikke? Nå, jeg prøver at se, om jeg kan nå ned og så få vasket bussen nede i Hobro. Eller ikke se, om jeg kan... Jeg gør det. Jeg antager, jeg kan nå det. Og hvis ikke, så er der skibald. Rock of Ages! Jeg har været i vaskehallen, som du nok har set. Og jeg er forsinket op til mit skolebørn! Men i det mindste, så har jeg ikke ham ude i outdoor, som jeg behøver at hente. Så jeg behøver ikke at være helt bekymret for, hvor sent jeg kommer derop. Den er 54 lige nu, og det tager mere end 6 minutter om at køre op til skolen herfra. Men de skal nu nok komme hjem alligevel, de små møgstakkers, mange. Jeg er faktisk mega stolt af mig selv. Jeg kører 80 km i timen, selvom jeg ved, jeg er bagefter. Og det ligner bare overhovedet ikke mig at gøre sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så afslappet omkring det. Men det er jeg altså bare. Og det ligner ikke mig. Jeg plejer at have meget fokus på, at mine skolebørn skal være noget af det mest vigtige for mig. Og det gælder så om at være der til tiden. Og gerne helst før tiden. Men det er nok det der med, at jeg har indset, at jeg kommer for sent. Så det er bare et spørgsmål om, hvor mange minutter. Og hvis der nu er sådan en fucking fotofælde her et eller andet sted, så vil det bare være træls at ryge i den. Fordi jeg har lidt på fornemmelsen, at Ypperfyrsten, han er ikke på arbejde i dag. Fordi det var bossmanden, der ringede til mig og så sagde, har du sådan et skolebarn, der hedder et eller andet 9 år? Så siger jeg, nej, det har jeg ikke, men prøv lige en af de her to kollegaer her. De kører nemlig også op på Skørping Skole. Okay, men det var ikke det, jeg spurgte om. Nej, men det er det, jeg fortæller dig, ikke også? Så ja, okay, tak. Så hvis man kan få nogen mere forvirret mand end ham, så skal man godt nok søge længe, tror jeg. Nå, vi tager lige den her, og det kan vi nemlig godt. Wuppa, understress, wuppa. Se, så har vi sådan nogle der kører mega langsomt lige hernede foran. Så er noget bullemis. Og det kommer man jo ikke hurtigt op til skolen af det her. Vi kører 50 km i en 80 km zone. Vi er på landevej. Der er ingen by. Der er ikke noget som helst byskilt nogen steder. Jeg forstår ikke, folk de skal køre så helvedes langsomt op ad den her bak. Det forstår jeg ikke. Jeg kører op og henter mine skolebørn. Vi ses, når de er afleveret. Yeah. Jeg har kørt mine skolebørn. Der var kun to. Der skulle have været fire. Jeg spurgte den ene om morgenen, om han skulle jo hjem til sin far. Det sagde han nej til. Og så har han i sin bogstaver nok højst sandsynligt tænkt tanken, at han spørger kun ind til, om jeg skal hjem til min far. Og det skal jeg jo ikke. Så det skal jeg ikke. Kunne det ikke have været fedt at fortælle mig, at du måske ikke ønskede at blive hentet, eller du ikke skulle hentes, fordi at whatever det nu må være. Det har han heller ikke tænkt sig at informere mig om. Så jeg var sådan lidt, hvorfor har han ikke sagt noget? Hvor er han henne? Hvor delen er den dreng henne? Jeg skal ligesom bruge ham, han skal med hjem for at dele. Jeg skal have ham med hjem. Det skulle jeg så håbe på det. Så var der en pige deroppe. Hun sagde godt nok også god ferie til mig i går, da jeg læste hende af. Og så tænkte jeg, at det var noget mærke noget. Så sagde jeg, jamen vi ses i morgen. Og nu kan jeg så godt se, hvorfor hun sagde, at det er med ferien. Det er fair nok. Det er okay. Jeg forstår det godt. Jeg forstår det godt. Det gør. Men det er bare mærkeligt stadigvæk, ikke? Nå, jeg er hjemme. Jeg skal have ferie. Jeg har intet hørt om køretøjet, hvad det skal. Jeg har ikke kigget mails, så hvis der står et eller andet i en af de der mails derinde et eller andet sted, om hvad den skal, så har jeg ingen idé om, hvad den skal, for jeg har ikke hørt noget. Jeg har ikke læst noget. Nu holder den her, og her holder den så i ugen ud. Men nu holder den her i hvert fald, så jeg ved ikke, om den skulle have stået et andet sted, imens ferien den var her. Så ærgerligt.
ærligt, ærligt. Men så har jeg muligheden for at få den gjort rent. Det trænger den til, ikke? Det gør jeg vist nok lidt. Lige derne, hvis du kigger lige der, et eller andet sted. Så hvis jeg ikke har gjort det, så lad være med at kigge der om nu. På forhånd, tak. Jamen, jeg har ikke så meget andet end at sige, jeg håber, du har haft en god ferie. Jeg vil gå ind og, og berige mig med ferie. Og så håber jeg, at du kan tillade dig at sige, om du har haft god ferie. Og jeg håber også, jeg har ønsket dig god ferie i går, mens jeg, altså for en uge siden. I videoen, for en uge siden. Uanset hvad, så tror jeg nok også, at jeg glemte at åbne den her på en fornuftig måde med og det beklager jeg mange gange til, men jeg havde så meget fokus på det lys der, at det var helt forfærdeligt. Kan du have det godt? Til vi ses igen. Hold dig munter og hold den flyvende. Moin.